Velkommen til Kløfter, Danmarks nok mest kontroversielle podcast. I dag skal vi snakke om grænser, woke, køn og hvem der bestemmer. Og som altid, velkommen Christoffer, min elskede medvært. Jamen, tusind tak. Det er dejligt ord for mig. Hvorfor griner du over? Jamen, det er bare den måde, du siger det på. Men det er fint, ja, tak. Jeg glæder mig til i dag. Jamen, det er jeg også. Det er jo et meget kontroversielt emne. Ja. Og det er en af de ting, der har diskuteret om og om igen. Meget, ja. Og jeg tror også, at det er en af de ting, som man i Danmark nok kommer til at diskutere, så længe det eksisterer. Der vil altid være fløje, hvad angår køn, seksualitet, hvem bestemmer, hvad er rigtigt, hvad er forkert, og så videre. Jeg ved, du har rigtig meget på hjertet i dag. Jeg kan se på dit, mig så meget. Jeg kan se på dit, at du kan slet ikke være i dig selv. Overhovedet ikke. Jeg har virkelig glædet mig. Ja. Ja, så det bliver en god dag. Det bliver en rigtig god dag. Yes. Men lige hurtigt, vi har haft et afsnit ude, Ja. og vi har haft rigtig mange reaktioner. Faktisk er det måske lidt mere overraskende. Jamen, det er jo stukket helt af. Det er jo helt vildt. Ja. Ja. Jeg havde faktisk ikke troet, det ville gå så hurtigt. Men meget interessant at se, og det var meget interessant at læse alle de her kommentarer. Det var nogle sjove nogle gode nogle, og nogle helt vanvittige nogle. Men det må vi lige prøve at se, om vi kan samle op. Ja. Og det tænker jeg et eller andet sted, at det skal vi samle bruge op på. dem til et eller andet. Ja, så, ja. Vi skal samle op på de her kommentarer. Det lover vi også til folk derude. Vi kommer helt klar til at lige kigge på alt det, I skriver, og vi er rigtig glade for det, så bliv endelig ved. Men i dag, så handler det om woke. Det at være woke. Hvad har du på hjertet? Jamen, jeg tænker bare... Vil du lægge ud? Skal jeg lægge ud? Nej, jeg tænker, du lægger ud, og du følger, fordi... en helt tusse halsen. Jamen, woke... Jamen, jeg vil gerne høre din lidt... Altså, jeg har jo lidt det her med... Vi havde op sidste gang med, at jeg er feminist, og der har vi jo diskuteret efterfølgende også meget om, hvad er feminisme, og du mener ikke, at jeg er feminist. Men jeg tænker, du lægger ud, og så vil jeg meget gerne støtte op. Så ja, go for it. Men vi kan tage den ud fra, at i vores sidste afsnit. Altså vi kan også tage, man kan sige, at afsnittet er også bygget lidt på vores telefonsamtale, vi havde. Vi havde jo en meget vild telefonsamtale, hvor vi var meget, meget uenige om nogle ting. Og det er jo lidt det, den bygger på i dag også. Og det er jo også derfor, jeg har glædet mig, fordi at jeg synes jo, at det var en rigtig god samtale, vi havde i går. Det skal jo siges, vi snakker rigtig meget i telefonen. Så når vi sidder her og skændes, så skændes vi også i telefon om rigtig mange ting. Ja. Så det er ikke kun her, vi sidder og er uenige, det er faktisk også, når vi snakker sammen i telefonen. Præcis. Men det er jo det, i virkeligheden Kløfter skal afspejle. Det er jo den der hverdags samtale. Ja. Folk har med hinanden. Vi ved, at det her det er en samtale, som mange har. Faktisk, ud fra vores sidste afsnit, så var der et, der skrev til mig. Vi synes, det er fedt, at I faktisk tager de samtaler, som vi normalt har til hverdag, og som mainstream medier ikke tager op. Så det handler om det her med, jamen, det her skal afspejle de samtaler, vi egentlig har med hinanden, når vi ringer til hinanden ud af det blå og siger, hey, hvad laver du? Jeg kom lige i tanke om det her, og så starter der en diskussion. Så det er jo, men vi kan også tage, altså kommentarsporene, det afspejler også lidt af, hvorfor vi laver det her. Ikke? Altså det er jo lidt, kan man sige, grundsten, da vi startede, det er hele retorikken i Danmark. Og det kan vi jo se i vores kommentarspor. Der er jo mange, som kommer med den gode bemærkning, der hedder bare, rejs hjem. Og det er jo en sjov kommentar, fordi vi ønsker jo et eller andet sted, fair nok, du har den holdning, men uddyb den. Lad være med bare at sige, rejs hjem. Det er jo ikke en løsning på hele problemet. Altså, og det afspejler bare mange af de her kommentarer. I virkeligheden, min holdning til den der kommentar, det er, for det første, jeg ved, den har jo altid eksisteret. Ja. Den har altid eksisteret. Det er jo en tastaturkriger, der sidder derhjemme, og som ikke rigtig kan finde på noget at sige, og så sådan siger de, tag hjem. Tag hjem er faktisk en falliterklæring. Når politikere siger det, de bruger det også rigtig meget i debatten. Jamen, hvis du ikke kan lide at være her, så må du komme hjem, så må du tage hjem der, hvor du kommer fra. Det er jo virkelig en falliterklæring. Det er, når du kommer til kort, og du ikke længere kan argumentere for dine holdninger, så siger du, jamen, hvis du ikke kan finde ud af det, så bare smut. Så sådan nogle der ting personligt for mig, det er sådan noget. Altså, det er men jeg synes også, det afspejler meget af den her, som jeg nævnte sidste gang, indre svinehund. De her kommentarer, som kommer et eller andet sted, at det er jo den indre svinehund, der kommer frem. Det er jo, at folk bare taster et eller andet sted. Og det værste er,
Jeg kan sgu også godt have rejst hjem. Et eller andet sted. Altså, den der... Jeg skriver det måske bare ikke, fordi jeg synes et eller andet sted, at det er ikke noget, der fremmer debatten. Og det er jo det, vi gerne et eller andet sted gerne vil ændre på, kan man sige, Kløfter. Men det skal siges til alle sammen derude, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad I skriver. Bliv endelig ved med at kommentere. Ja, Vi tager imod alle kommentarer. Alt. Jeg har et spørgsmål, Ja. som kommer ud fra vores telefonsamtale i går. Ja. Hvis vores barn en dag siger, at det ikke føler sig som det køn, det er født som, hvad gør vi? Så. Og det er jo det, at vi er meget uenige. Fordi jeg har det jo sådan, hvis en af mine børn kommer og siger, far, jeg er homoseksuel, så vil jeg faktisk stadigvæk elske. Og nu ved jeg kan sige noget nu, og det ved du ikke. Og nu smider jeg den bombe, jeg har troet lidt med. Jeg har faktisk en stor datter, som er homoseksuel. Og det, jeg er faktisk super stolt af hende, og jeg er super glad for, at hun har en dejlig partner, men jeg er faktisk glad, hun er faktisk gift med sin partner. Og som far, jeg ser sgu ikke anderledes på hende, og jeg vil heller ikke se anderledes, hvis min søn kommer, så er jeg homoseksuel. Så det er sådan lidt, og nu kan jeg se, at du sidder og smiler, fordi du vidste ikke, at jeg har nogensinde sagt det til dig. Så og vi havde jo en diskussion i går, hvad vil du gøre? Men den er faktisk god nok. Sjovt, at du vælger at sige det til mig nu, efter så lang tid. Fordi jeg vil gerne se din reaktion, fordi vi har haft mange... Men 2 sekunder, det vil sige, alle de gange, jeg har gået rundt... Ja. Nu ved jeg ikke, om man skal kalde det, men jeg har jo ikke fordi jeg har svinet det til. Nej. Det har jeg ikke. Men alle de gange, jeg har udtrykt, at hvor uenig jeg er i, for eksempel homoseksualitet, så har du aldrig nogensinde tænkt, det skal jeg sige. Hvorfor har du tænkt, du ikke skal sige det? Er det fordi, du tænkte, at var du bange for, hvordan jeg ville reagere? Overhovedet. Nej, fordi jeg er sådan set ligeglad. Fordi jeg tænkte, det behøver jeg ikke. Jeg tænkte, det venter jeg til det her. Den her dag smider jeg på åben kamera med folk, der sidder og kigger. Smider jeg den her, fordi nu... Der er gået 5 minutter. Der er gået 5 minutter. Jeg har ikke sovet nat, jeg har bare siddet og ventet. Så nu er den smidt ud, og nu er jeg jo ekstremt spændt på, hvor samtalen den drejer hen. Fordi i vores samtale i går, og vi har haft den her samtale mange gange, der sammenlignede du lidt, hvad var det, du smed en eller anden med, at jamen, hvad nu, hvis dit barn kommer hjem og siger, at de vil spise vingummi resten af livet? Det kan du ikke. Nej, fordi nu kan man sige, nu har jeg lidt momentum. Nu har jeg lidt, jeg har taget mig bukser nede, så nu tænker jeg, nu ligger den over. Men jo, jeg har en datter, som er homoseksuel, og har en partner, som hun er gift med. Og som far, jeg er bedøvende ligeglad. Men jeg kan godt forstå, at der er nogle mennesker, der har en holdning. Ligesom hvis jeg går forbi en demonstration, jeg ser Gay Parade, og ser, at de står med forer og danser og din og dan. Jeg kan ikke forstå det, fordi jeg har det sådan, vær homoseksuel, fint nok, men lad være med at flashe. Altså, jeg tænker, vi er ordblinde, vi har heller ikke en dag, hvor vi skal være. Altså, jeg tænker, der er ingen grund til, at vi behøver at fejre den, fordi for mig, der er det sådan, det er naturligt. Du har en partner af samme køn, og hvad så? Altså, jeg bekymrer mig ikke om det. Ligesom vi også snakker om i går, hvis min søn kommer og siger, jamen, jeg vil være en havelåg. Jamen, ved du hvad, skat? Hvad er du en havelåg? Det må du selv om. Det er her, hvor jeg står af. Det er her, hvor jeg står af. Her står jeg af. Yes. Og jeg vil gerne gøre det klart. Ja. Prøv at se. Jeg har ikke noget imod homoseksuel. Hvorfor? Du skal ikke få mig til at grine, fordi ellers så kan jeg ikke snakke ud. Det skal også være fair. Du må ikke bruge kortet for at du ved, få mig til at grine, så jeg kan sige det. Så, du skal tage mig seriøst, når jeg siger det. Og jeg tager det også seriøst, når du siger noget. Okay. Jeg har ikke noget med homoseksuel. Og når jeg siger det her, så kan jeg se på dit ansigt, at du tror, at det er noget, jeg siger nu, fordi jeg lyver omkring det. Jeg har ikke noget med homoseksuel. Men jeg har noget imod handlingen homoseksualitet. Og det, jeg prøver at forklare med det, nu skal lad mig prøve at sådan skære det ud, så du forstår, hvad jeg mener. I min religion, og nu ved jeg godt, det er ikke for at trække den tilbage på religion, men det er noget, som min religion har lært mig. Det er, jeg skelner mellem handlinger og personer. Når jeg ser et menneske, så vurderer jeg mennesket ud fra de ting, mennesket siger, og de ting, mennesket gør. Og i min, hvad kan man sige, i min forståelse af tingene, og i mit værdisæt, der ligger der nogle ting, som er rigtigt og forkert. Men jeg ved samtidig, at hvis jeg ser et menneske, der gør en hel masse ting, som jeg mener er forkert, så betyder det ikke nødvendigvis, at mennesket
et dårligt menneske. Fordi jeg ved jo, at mennesker, de kan fejle, de kan gøre ting forkert. Der kan være grunden til, hvorfor man gør, som man gør. Og derfor så kan man ikke bare dømme en person så overfladisk. Må jeg lige afbryde 2 sekunder? Ja. Nu nævner du ordet fejle. Du mener, eller skal jeg forstå det sådan, homoseksuel, det er et menneske, der har fejlet. Er det sådan, du mener? Ja. Okay. Og nu forklarer jeg, hvad jeg tænker om folk, der er homoseksuelle, for eksempel. Når jeg ser det her, så adskiller jeg handlingen fra personen. Det vil sige, jeg har jo i mit liv mødt homoseksuelle. Jeg har også stået og snakket med dem. Jeg har mødt masser af homoseksuelle, der er flinke. Jeg har også mødt masser af homoseksuelle, jeg synes, der er ekstremt irriterende. Jeg har også mødt heteroseksuelle mennesker, som er flinke. Jeg har også mødt rigtig mange heteroseksuelle, som jeg synes er rigtig irriterende. Det handler ikke om, at det er fordi, det er homoseksualiteten, der gør dem irriterende. Det er det ikke. Men adskillelsen mellem det at udføre homoseksualitet, altså at være sammen med det samme køn, det anser jeg som værende forkert, men jeg dømmer ikke personen på baggrund af det. Det betyder ikke, at jeg mener, at det er et dårligt menneske, det er en dårlig person, jeg vil ikke have noget med personen at gøre, de skal bare... Slet ikke, det siger jeg ikke. Men jeg adskiller handlinger fra personer. Det er det, jeg prøver at sige. Så homoseksualitet for mig er en handling, der er forkert. Og lad mig sammenligne. På samme måde, som jeg mener, det at drikke alkohol er forkert. Men jeg siger ikke, at så begynder folk derude, for jeg ved godt, hvad der sker, når man siger det her, så begynder folk på det der hurtige, de der logiske anslutninger, og så du siger til mig, at ham, der drikker alkohol, han er homo. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, at det at drikke alkohol er en forkert handling. Det at være homoseksuel og være sammen med det samme køn, er en forkert handling. Okay. Men i dag er det blevet trukket til, at homoseksualitet, grund til, at folk ikke kan forstå det, det er, fordi homoseksualitet, det er som om, det er blevet en filosofi. Det er som om, det er blevet en religion for sig selv. LGBT-miljøet er blevet en religion for sig selv. Du kan ikke bare kun snakke om det at være sammen med det samme køn. Det er ikke det handler om længere. Nu er det en helt filosofi, du skal tage imod. Du skal tage imod hele pakken. Hvis du ikke er med homoseksualitet, så er du en person, der er imod frihed. Hvem i alverden har taget patent på, at hvis man ikke er med homoseksualitet, så er det lige med, at man er imod frihed? Det er jo forkert. Må jeg lige sige noget? Når du går forbi sådan Pride, og du ser de her vogne, kommer din indre svinehund op i dig? Tænker du et eller andet, ligesom hvis jeg går forbi... Gå hjem! Skrid hjem! Men tænker du det? Ja, tænker du, skrid hjem med jer? Selvfølgelig gør det. Så der kommer den indre svinehund Min indre svinehund, den kommer op der, okay. når det er. Og det er jo meget sjovt. Ja. Det er jo et eller andet sted meget skægt, fordi Men vi snakker også om i går i telefonen det her. Jeg fortalte jo om min søn, som når han skulle i børnehave, så ville han have spænder i håret, ligesom sin søster. Han blev sendt i børnehave med lysrøde spænder. Og der sagde du også, det kunne du slet ikke forstå, at jeg et eller andet sted kunne, hvor du så sammenlignede faktisk med at sige, hvad nu hvis han kommer og siger, at han vil spise... Jamen, det er det, der er problemet. Det er, fordi prøv at se her, det er homoseksualitet, og det er derfor, det er en rigtig interessant ting at tage op. Og derfor, at jeg ved, at vi kan jo nærmest... Men mener du, fordi jeg giver ham spænder i håret, at så kan han gå hen og blive homoseksuel? Du fejler som min far. Fordi han får spænder i håret? Du fejler som min far. Hvorfor fejler jeg? Du fejler som min far, fordi du ikke tager dig den rolle, som værende den guide, du skal være, som værende den faderlige rolle over for dit barn. Men guide, det vil sige, at jeg har det jo sådan, hvis min søn, han bliver homoseksuel, så er det noget, der ligger i ham. Det er ikke, fordi jeg giver ham spænder i håret. Det er ikke, fordi jeg giver ham en kjole på til fastelavn, fordi han godt vil være prinsesse. Det er ikke det, der gør. Det ligger i ham. Så jeg føler ikke, at jeg fejler, fordi... Det ligger i ham. Hvad er det, der ligger i ham? Hvad er det, der ligger i ham? Det ligger i ham. At han gerne vil have spænder på i håret? Nej, men det ligger, hvis han... Jeg har det den syn, hvis du er homoseksuel, så er du født som homoseksuel. Det er ikke det passer ikke. Det er ikke noget, jamen, det passer ikke. Det er ikke noget, du bliver præget til. Nu kommer den der. Ja, og der har vi... Og det er jo det, diskussionen er, og du er nødt til at lade mig nu kommer... Nej, jeg tager det så færdigt. Sorry. Jeg giver min søn spænder i håret, eller jeg giver min kjole på til fastelavn. Det tror jeg faktisk også, han har haft. Det tror jeg faktisk, han har været prinsesse engang til fastelavn. Han er ikke homoseksuel. Han kan godt være... Jeg føler ikke, jeg fejler. Jeg fejler, hvis jeg giver min søn en pakke cigaretter med i skole, eller jeg siger til ham, du må spise alt det slik, du gerne vil, så fejler jeg som forælder. Men fordi, at han får spænde på, eller et eller andet, det er jo hans valg. Hvis han synes, det er hyggeligt at have spænde på, altså, come on. Må jeg sige noget? Ja, det må du gerne. Okay, prøv at se her.
Den her diskussion, grundlæggende set, det handler om rigtigt og forkert. Det handler om, hvad der er rigtigt og forkert, og hvad man selv synes er rigtigt. Men hvorfor og er det forkert. forkert? Nej, forstå, hvad jeg mener, når jeg siger det her. Det handler om, hvad der er rigtigt og forkert, som værende i... Altså, mennesker skal kunne vurdere, hvad er rigtigt og forkert i de her handlinger. Så i virkeligheden, så er det jo en diskussion, der drejer sig om, er vi i stand til at kunne vurdere, hvad er rigtigt og hvad er forkert? Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Du har jo så gået ind som forældre, eller som menneske. Så har du sagt... Som menneske, du har simpelthen fjernet mig fra forældrerollen nu, som jeg går ind som et menneske. Ja, du er jo et menneske, jo, fordi du er et menneske, der lever her på jorden, og du mener, der er nogle ting, der er rigtigt og forkert, vi som mennesker skal være det hedder, forholde os til. Og det prøver du at give videre til dine børn. Det er jo det, der hedder opdragelse. Hvad er opdragelse? Opdragelse er jo ikke at bare lære børn at hvad det hedder, snakke pænt. Altså, det er jo almen, det synes vi nærmest alle sammen. Det kan folk ikke engang finde ud af i dag. Men opdragelse betyder jo, at forældrene giver de værdier, som de bærer på videre til deres børn. Men mine børn har det stadig deres frie valg. 100%. De har fuldstændig deres frie. Jeg kan fortælle mine børn nok så meget, men de har 100%. Stadigvæk deres frie valg til at prøve det. Men det, jeg prøver at sige med det, det er, jeg er enig med dig. Selvfølgelig, alle mennesker har deres frie valg. Men du vil jo stadigvæk som forældre opdrage dine børn. Så hvis du mener, at dine børn har et frit valg, og det er deres frie valg, som er det vigtigste, hvorfor overhovedet bruge tid på at fortælle dem, hvad der er rigtig forkert? Så hvis din barn, han vender sig om og smasker det andet barn lige i ansigtet, så kan du da bare stille dig op og sige, men han har jo lyst til det jo. Så du sammenligner simpelthen... Nej, jeg sammenligner ikke. Jeg siger, du nævner nogle ting, og det gjorde du også i går, da vi snakkede, så siger du det der med, hvad nu hvis han vil spise vingummi bamser resten af livet? Men det ved de jo. Ja, det ved de, men det er jo så det, at du går ind som forælder. Hvad er det? Hvorfor gør du det? Hvorfor går du ind der, og ikke med spænderne i håret? Fordi det er usundt at spise vingummi bamser. Hvor ved du fra, at det ikke er usundt, hvis børn de får lov til at... Det er da ikke usundt, at han har rundt med spænder i håret. Det er videnskabeligt bekræftet. Lad nu være. Christoffer, det er videnskabeligt bekræftet, at meningen er aldrig nogensinde, så det er at også videnskabeligt bekræftet, fordi du har mørke øjne, så er chancen for, at du bliver bandemedlem større, eller hvad? Altså, det er det nøjagtigt det samme. Du sammenligner og siger, at det er bekræftet, fordi jeg giver min søn spænder i håret i børnehave, så er chancen for, at han bliver homoseksuel større. Det sagde jeg ikke. Jeg sagde ikke, at chancen for, at han bliver homoseksuel større. Nu lægger du ord i min mund igen. Så hvad er chancen for, når han går på spiller? Hvad kan der ske? Nej, jeg siger heller ikke, at det kan være, at det er meget uskyldigt. Der kan ikke ske noget. Jeg siger bare, at videnskabeligt, der ved man, der er flere undersøgelser, der bekræfter, at forældre skal ikke give deres børn lov til at gøre, hvad de har lyst til. Det giver dig fuldstændig ret i, men nogen ting. Nej, ja, og så kommer spørgsmålet. Fint nok. Hvad er det så, det her det drejer sig om? Hvor er grænsen? Hvor er grænserne? Ja. Og det er jo det, som hele afsnittet i dag handler om. De her grænser, hvem skal sætte dem? Okay? Så spørger jeg dig. Jeg spørger dig bare. Jeg har jo mine grænser. De kommer fra mit værdisæt. Hvor kommer dine grænser fra? Sukker, når det kommer til vingummibamser, der er du rigtig hurtigt ud. Hvis du ved, din søn kommer frem, han siger, far, jeg skal leve af vingummibamser. Jeg skal leve af vingummibamser resten af livet. Så siger du, ej min søn. Hvad siger du? Jeg skal ikke sige, hvad du siger. Så vil jeg sige, tilfældigt, hvis min søn kommer og siger, far, jeg vil gerne leve af vingummibamser, så vil jeg sige, ved du hvad? Det kommer an på, nu er han jo stor, hvis han kommer vi siger, som barn, så vil jeg sige, lad os sige en 7-årig. Så vil jeg sige, skat, det kan du ikke. Okay, så nu leger jeg din søn som 7-årig. Jeg har jo selv børn, det ved du. Jeg ved, hvordan børn de svarer. Så nu leger jeg din søn. Så siger jeg, ja, far, jeg vil gerne have vingummibamser. Så siger jeg, ved du hvad, skat, det kan du ikke få. Hvorfor? Fordi det kan du få i weekenden, når vi skal hygge. Hvorfor må jeg ikke spise det hver dag? Jamen, det er jo... du er godt nok træt forældre, det gider du ikke igen. Nej, fordi vi skal jo ikke sidde her. Nej, men hvorfor må jeg ikke få dem hver dag? Fordi det er ikke sundt for dig, min skat. Hvem siger, det ikke er sundt? Jamen, det ved far, fordi far han er voksen, og du kan se, mor hun har spist vingummibamser ret meget. Altså, seriøst. Jeg ved, og det værste er, jeg ved, det er sådan, du vil svare. Jeg har sådan, fordi den er meget sjov. Nu har jeg jo nogle børn, som er ved at være store, og vi diskuterer lidt med moren det her med at sige, jamen hvad nu hvis de ryger has? Jamen jeg kan ikke forhindre mine børn at ryge has, men jeg vil selvfølgelig snakke med dem om, hvad has det kan gøre. Problemet er, jeg vil ikke gå ind og sige til min søn, prøv at du må ikke ryge has. Problemet er, at du møder en mur.
Der, hvor du møder en mor, det er, og det er det, rigtig mange mennesker, de ikke vil anerkende. Og det er også det, der foregår i debatten. Og det er derfor, jeg sagde, da du sagde det der med, at når det er, at du siger, jamen, homoseksuelle, de er født homoseksuelle. Nej, det er de ikke. Jo, det er. Nej, vent, nu skal du ikke afbryde mig. Vel? Vi skal nok komme tilbage, om de er født eller ikke født. Ja. Så siger man, homoseksuelle, de er født homoseksuelle. Det er de ikke. Det er sådan en, der er nogen, der har taget patent på den der løgn, ligesom for at slukke ned for debatten omkring sådan, nu kan vi andre, nu kan alle andre, nu kan folk, der mener homoseksualitet ikke er en god ting, så har vi lukket dem ned. Så nu kan du ikke sige noget til det. Prøv at høre, selv politikere har været ude. For det første, så tror jeg, at det er meget almindeligt kendt, at vi ved, at politikere i dag, de lyver. Altså, Dansk Folkeparti er blevet taget i at lyve her, bare de sidste 2-3 uger flere gange. Men min pointe med det er, at du ved, glem hvad politikerne siger, fordi vi ved godt alt sammen, at det er fordragsstatistikker, og de vil gerne sige ting, der passer i forhold til deres agenda og sådan noget. Men ren faktuelt ved vi, der er ikke noget belæg for, at du kan blive født homoseksuel. Det er der ikke. Så er der rigtig mange, der er rigtig hurtige til at sige, naturen, der findes blandt dyr homoseksualitet. Så hvorfor skulle mennesker ikke gøre det? Og der er der, hvor jeg siger, prøv, jeg står jo ikke og siger, at homoseksualitet ikke findes. Selvfølgelig er der tendenser til, at mennesker kan finde på at ty til den vej. Det siger jeg ikke. Men hvis vi skal bruge det, ty til den vej. Fordi det er en synd. Det er forkert at gøre det. Men hvis vi skal bruge den her form for logik, vidste du godt, at der i naturen er jomfrufødsler? Nej. Lad mig lige gøre den færdig. Vidste du godt, at der i naturen er jomfrufødsler? Nej, jeg skal finde navnet. Jeg finder navnet til næste gang. Jeg går ikke så meget op i dyret, ja. Nej, der findes dyr, hvor at man faktisk, at det er nogle arter, men det er sjovt, som føder. Der findes jo også dyr, som både er mand og kvinde. Og det siger du også. Der findes dyr, som både er mand og kvinde? Jamen, der findes der dyr, som både er hankøn og hunkøn samtidig. Ja, det findes der også mennesker, der. Men det snakker vi jo lidt om. De bliver født med begge køn. Men vi snakkede lidt om i går det her med, at du sagde, der findes kun 2 køn. Men der findes kun 2 køn. De er jo stadig kun født med de 2 køn. Okay. Men, de er jo ikke født med en 3. køn. Men jeg er lige nødt til at sige, fordi nu begynder du med jomfrufødsler og sådan noget. Nej, min pointe med det er logikken omkring det her med, at man tager patent på det som værende. Man prøver at sige, at homoseksualitet, det er så naturlig en ting, at men det er da også naturligt. Nej, det er ikke naturligt. Jeg har det sådan, vi sidder her i kløfter, og det handler om, at folk har en mening om et eller andet, som skaber kløfter. Ja. Og nu sidder du faktisk, og nøjagtigt ligesom dem, der skriver rejs hjem, fordi du synes, det er sådan en hvor jeg har sådan, kan det ikke være lige meget? Om jeg ser 2 mænd, der kysser, jamen da kys, jeg er da ligeglad. Jeg behøver ikke at kysse på dem. Jeg har masser af venner, som er homoseksuelle, og prøv en gang, der er aldrig en eneste af dem, der har lagt an på mig. Jo, 1 måske, eller 2, men men jeg er da ligeglad. Nu skal jeg fortælle den ting. Du tror, du har kastet en bombe. Okay? Og jeg kastede en bombe. Du vidste ikke det der. Du vidste, jeg kunne se det på dig. Du er rigtig glad for den. Det er fint. Prøv at se her. Nej, jeg er ikke glad for den. Du er glad for bomben. Men vi har bare diskuteret det inden lang tid, fordi at nu skal jeg ikke bringe noget op, men kommer mine børn og siger det til mig. Jeg vil aldrig nogensinde dømme dem ude, eller tænke, jeg vil tage imod dem og sige, ved du hvad, skat, det er dit eget valg. Men jeg vil også som forældre vil jo også sige noget og sige, ved du hvad, skat, du skal vide, du kommer til at møde meget modstand, du kommer til at møde, men ved du hvad, det er dit helt eget valg. Hvis du er glad, jeg vil bare gerne have mine børn, de er glade. Lige meget hvad de laver, stort set. Vil jeg bare gerne have mine børn, det er en rigtig sød tankegang. Det er en rigtig sød tankegang at have. Men nu er jeg også feminist. Og jeg går ind for det. Og jeg ved godt, at vi har diskuteret feminisme og din og den. Men jeg er det. Ja, det er en rigtig sød tanke at have som forældre at sige, jeg vil bare have mine børn glade. Problemet er jo netop, at hvis du bare giver slip som forældre, og siger, nej, vent nu lidt, lad mig lige snakke færdig. Nej, fordi du sammenligner og siger, giver slip, fordi at fordi jeg det kan gør acceptere mine børn og homoseksuelle. Jeg giver ikke bare slip, jeg kommer ikke hjem, og hvis han siger, ved du hvad, far, nu vil jeg sgu godt være seriekiller, hvor jeg så siger, ved du hvad, søn, det er en rigtig, rigtig god idé. Start med mor. Ikke, det siger jeg jo ikke. Det havde du sagt. Det har jeg sagt. Nej, det har jeg ikke sagt. Jeg har en super dejlig ekskone, det skal jeg lige sige. Super dejlig menneske. Det er godt. Jeg har ikke mødt hende endnu. Men, så er det sagt. Ekskone. Ja. så er det lukket. Men nej. Godt. Prøv at se. Det jeg prøver at sige med dig, det her. Hvis det er, at du som forældre, den er helt galt. Hvis det er, at du som forældre, giver slip,
fordi at din kærlighed til dine børn gør, at du bliver forblændet i den kærlighed, og bare siger, jeg skal bare, hvad end der gør jeg glad, gør det. Det her er, hvad jeg mener er, at du faktisk kommer til at fejle. Fordi din kærlighed, og det er også, jeg siger ikke, at du er et forfærdeligt menneske. Det er jo netop derfor, vi kan have den her samtale, fordi jeg er en person, der er åbensindet nok til at forstå, at folk, der gør det her, de gør det jo af kærlighed. Deres intention er jo ikke dårlig. Du har ikke haft en intention om, at du ved sådan, at gøre det på dårlig vis. Men din kærlighed for dine børn har gjort, at man bliver forblændet og siger, ved du hvad, hvis det er det, du vil, så gør det. Og her bliver man nødt til som forældre nogle gange at stoppe op og sige, prøv at det kan godt være, det er svært at sige nej. Det kan godt være, det er svært at tage den her samtale, fordi jeg elsker dem så meget. Men jeg bliver nødt til at gøre det. For dig, så er det ikke et problem. Fordi du mener jo, værdimæssigt, det at være homoseksuel ikke er et problem. Det er jo derfor, du for eksempel, hvis du står i den samtale med din datter, du kan sige til din datter, det er okay. Fordi du er okay med, at andre mennesker også er homoseksuelle. Fordi du mener som værdi jo, at det er okay. Jo. For mig, så er det anderledes. Jeg mener ikke, at det er okay. Jeg mener ikke, at homoseksualitet er okay. Så hvis det er mig, og mit barn kommer og siger det her til mig, så vil jeg sige, med det samme tænk, hvad er gået galt? Det betyder ikke, at jeg kylder dem ud hjemmefra, og det betyder ikke, at jeg ved godt, hvorfor du griner. Det er fordi, nogle gange, når vi har haft den her diskussion, så har jeg måske sagt nogle ting, der er lidt anderledes. Er det derfor? Er det det, du sidder og griner? Nej, jeg smiler. Kan du huske, hvad jeg sagde? Jeg kan huske samtalen, og jeg vil ikke sige den, fordi jeg ved, du ikke mener det. For jeg ved, at du er en rigtig, rigtig god far, og du elsker dine børn. Så det ved jeg. Nå, men jeg kan godt sige det. Jeg vil gerne sige det. Okay, jeg vil gerne sige det. Jeg siger det lige ud. Jeg siger det lige som det er. Prøv at, hvis mine børn kom, og de sagde til mig, yes, jeg er homoseksuel, så vil jeg sige til dem, døren den er derovre. Ja. Er det det, du synes, der er så kontroversielt? Tiam sagde noget kontroversielt. Men det vil du da ikke gøre. Selvfølgelig vil jeg det. Selvfølgelig vil jeg det. Men det var, men. Et smil på læben. Et smil på læben, plus det var hele situationen måske lige kogt ned. Hvad det nu vil jeg sige, jeg ved, du er en rigtig, rigtig god far. Jeg har set dig med dine børn. Jeg ved, du er en god far. Så det er mere, nu skal vi ikke have et kommentarspor, der hedder et eller andet. Nå, men det må de gerne. De må kommentere, hvad de vil. Det må vi. Men det vil jeg faktisk gerne have. Yes. Det vil du gerne have, de kommenterer. Det vil jeg rigtig gerne have. I må gerne kommentere på min måde at være på overfor mine børn. Men det er på kommunen står hjemme i dag. Ja. Kan vi lige snakke om det, du sagde? Men prøv at se. Det jeg mente med det er jo, prøv at se, jeg vil jo selvfølgelig tage samtalen. Og så sige, prøv at høre, okay, fint nok, hvad er det her? Hvor kommer det her fra? Hvorfor? Ikke? Og så tage samtalen. Men min indgangsvinkel til det er, at det er et problem, som skal løses. Det er ikke noget, jeg bare sådan siger, hvis du vil det, så gør du bare det, hvis det er det, der gør dig glad. Fordi jeg mener jo, det er forkert. Og her så er der rigtig mange interessante ting. Du ved godt, der er homoseksuelle, som i dag bliver kaldt for ex-homoseksuelle, som har været tidligere homoseksuelle, som er stået frem og fortalt om, hvorfor de var homoseksuelle, og hvorfor det skete. Og de her, de indrømmer lige ud. Nej, der er ikke noget, der hedder, at vi er født homoseksuelle. Der er ikke noget, der hedder, at vi gør det her, fordi det er normalt og det er naturligt. De indrømmer lige ud, at det her, det faktisk i bund og grund har noget at gøre med vores opvækst, miljø, vores opdragelse, ikke? Og prøv at høre, og faktisk også, at det er baseret på traumatiske hændelser. At mange af dem... Forpulet sludder, du kommer med der. Og den der, jeg vil elske at se den der statistik med, at nu er lige pludselig, nu binder vi op med, at det er et eller andet traume, der har været der. Hvorfor er det, at hvis en tidligere homoseksuel siger det her, at det er noget sludder? Det ved jeg ikke. Det kan være, han har. Men der findes jo tusindvis af homoseksuelle. Og jeg har sådan... Det er ikke et traume, det er et valg, man har sagt, ved du hvad, jeg har det bedre sammen med mænd, eller jeg har det bedre sammen med kvinder. Jeg vil da elske, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg vil da forestille at være sammen med en mand, der tænker som en mand, det vil være helt perfekt. Vi slår brættet det hele tiden op på toilettet. Vi kan fjerne lortet, der er ikke noget håndklæde, kan ligge på gulvet. Ved du hvad, jeg har det sådan et eller andet sted. Alt det der pjat med, at det er traumer og sådan noget, jeg synes, det er en mærkelig holdning. Jeg siger ikke, at der er et eller andet kromosom inde i dig, at du er homoseksuel ved fødslen. Jeg siger bare, jeg tror, at rigtig mange, de er det helt fra fødslen, at de har den følelse af, at de hører ikke til med det modsatte køn. Og sådan er det bare at lad dem gøre det. Men noget, jeg sidder og tænker på nu, også fordi inden du virkelig kommer ud i det traumabrud og sådan noget, føler du lidt... Det sidder jeg sådan og tænker på, at det er et eller andet, at man kan sige,
regeringen jo. Vi er jo fandme med det regnbuefarver, og Mette Frederiksen står og sådan noget. Føler du lidt, at det er også sådan lidt en provokation? Fordi vi ved jo, at muslimer, de går ikke ind på homoseksualitet. Eller rigtig mange gør. Går ikke ind for det. Kristne gør heller ikke. Nej, men føler du lidt, men den har vi taget lidt, at der er jo ikke meget kristne herhjemme. Men det er bare for føler at sige, du lidt, at det er også måske lidt af en provokation, fordi at jeg kan jo godt føle, når jeg ser det, kan jeg jo godt sige, nu har jeg jo boet inde i Indre By, når der er Pride, og, altså, hvor jeg tænker, okay, slap lige af, altså, kom oven, fint nok, men altså, det er jo lige før, vi alle sammen går med læder under trøje i dag. Føler du lidt, det er en provokation af, at det er kommet så meget frem for regeringens side at sige, altså, fordi vi har jo snakket meget om det her, også privat, det her med, at hvad er det ligesom om, vi har kirkeministeren gå ud nu med sharia-lovgivning, og din og dan. Føler du lidt den provokation, eller et eller andet, der siger, vi skruer lige op for, at vi skal have noget, I kan blive irriteret over? Jeg føler ikke, det er en provokation. Nej. Det føler jeg ikke. Jeg føler ikke, det er en provokation. Jeg kan godt blive provokeret over, hvor vanvittig en hyklerisk tilgang, der er til at proklamere LGBT-miljøet. Og så samtidig, når det kommer til noget som helst andet, så er der ingen nuancer i det. Jeg synes, det er vanvittigt, hvor meget der bliver lagt i, at det her skal blive stoppet ned i halsen på folk. Og du skal acceptere det. Og hvis du ikke accepterer det, så er du snæversynet og Men det er jo lidt den, vi havde omkring Gaza og Israel. Hvis du ikke holdt med støtte Gaza, at man skulle passe på at sige, ved du hvad, jeg støtter Israel, fordi der var du satme ikke populær. Jeg synes, det er meget sjovt, at du er meget efter mig, hvad angår, at jeg sammenligner ting. Og så sammenligner du. Jamen, men jeg vil bare lige sige det der med, at du føler, at I får stoppet ned. Men det er rigtigt, hvis man ikke går ind for det. Du kan ikke sammenligne en krig med LGBT-miljøet. Ja. Hvad er det, du snakker om? Det gør jeg heller ikke. Det jeg prøver at sige til det er mere det der med, du har jo det, du føler lidt det der med, at hvis man ikke støtter... Hvor kommer det her fra? Jamen... Må jeg gerne spørge dig om noget? Hvor kommer LGBT-fremmelsen fra? Hvor kommer den fra? Det ved jeg ikke. Nej, der er jo skrevet bøger om det her, Christoffer. Det er jo derfor, du kan ikke bare sidde, og det er det. Ved du hvad jeg ikke vil ende med som podcast? Jeg gider ikke ende med som podcast og sidde ligesom politikerne gør, og debatten gør, der hvor folk bare sidder og siger et eller andet, du ved, om jeg har gjort mig klog på det emne, og det. Der er jo blevet skrevet bøger omkring, om homoseksualitet. Jeg er jo ligeglad, der er skrevet bøger. Jeg er jo ligeglad, hvor ordet stammer fra. Nej, ikke hvor ordet stammer fra. At det er en politisk bevægelse. At der har siddet folk og sagt, prøv lige at høre her, vi skal fremme det her bevidst, vi skal gøre det gennem underholdning, vi skal gøre det gennem politik, vi skal gøre det gennem, det her, det skal frem, fordi der er blevet givet penge til det. Det er en naturlig ting at være homoseksuel. Nej, det er ikke en naturlig ting at blive homoseksuel. Det der ligger i det her, det er, nu skal vi ikke, fordi nu skal vi også... Nu skal det heller ikke handle om det kun. Nu skal det handle om hvad? Om kun det her, kan man Nej, det skal ikke handle om kun om det her. Men det, som der ligger i det, det er, det grund til, at jeg ser det som et problem, det er, der er jo også, når du møder homoseksuelle, når du går ind i debat, der er også rigtig mange homoseksuelle, der synes, at Pride, det er vanvittigt. Helt sikkert. Ikke? Så kommer de, og de får ikke nogen taletid. Ingen taletid. Du ser ikke et eneste medie tage en homoseksuel, som er homoseksuel, som er imod Pride, som er imod LGBT-miljøet, som mener, at det her det er blevet for meget. Og der kan vi være helt enige. Ja, og der er det der, hvor jeg siger, hey, venlig lidt. Hvordan kan det være? Der er et problem her. Der er noget, når det kommer... Og så siger man samtidig, vi har ytringsfrihed. Det er et frit land. Du kan ikke være et frit menneske, hvis det er, at du ikke mener LGBT-miljøet eller organisationen, eller hvad skal man kalde dem? Jeg ved ikke, hvad man skal kalde dem. Jeg bliver sikkert høvlet for ikke at sige det sidste 5 bogstaver, der kommer på de sidste 3-4 måneder. Hvem siger, du ikke kan være... Hvem kommer med den påstand? Du kan ikke være Hvem kommer med den påstand? Ja. Det kommer du til at se efter det her afsnit. Folk kommer til at sige, hvis du Tiam er hvad det hedder, er imod frihed, er imod... Men hvis jeg skal gå forbi en demonstration med flag og råb og trommer, og acceptere det og sige, vi har ytringsfrihed, det her, vi kæmper for et eller andet, men du kan ikke gå forbi en hestevogn, hvor der står nogle mænd klædt ud i lyserøde fjerdragter og danser til lidt samba-musik. Det kan du ikke, men jeg skal acceptere det andet. Jeg må ikke gå forbi og tænke, smid hjem med jer.
Smut hjem med jer. Smut ned og stå og kaste sten. Det må jeg ikke sige. Husk, jeg har aldrig nogensinde sagt, at du ikke må tænke det. Men det er jo der, at folk så kommer og siger, jamen, I er jo bare racister, fordi vi må ikke gøre det. Men vi må ikke stå, eller du kan ikke gå forbi. Og det er jo den indre svinhund, der kommer op i dig, så du er i teorien ikke en dyt bedre end dem, som skriver i vores kommentarfelt, rejs hjem, eller læs statistikken. I teorien er du ikke, fordi at du har jo også en fordom om noget, ligesom jeg måske har en fordom om noget. Jamen, jeg kan godt se, hvad du siger. Jeg skal nok tage den på mig. Du er så glad lige nu. Jeg skal nok tage den på mig. Det er rigtigt, at præcis på samme måde, som du mener, at når du ser en demonstration, så tænker du gå hjem. Præcis på samme måde tænker jeg, når jeg ser en Pride, stop det der fis. Ja. Okay, enig så langt. For en gangs skyld. Enig så langt. Ja. Okay, fint. Men så siger jeg efterfølgende. Nu snakker vi om den anden side. Hvis det er sådan her virkeligheden er, og vi skal acceptere det, skal LGBT-miljøet ikke være okay med, at der er rigtig mange derude, der kommer til at sige til dem, det gør, at det er forkert? Har de andre ikke lov til den holdning? Jo. Ja, det har man ikke. Det er jo det, vi ved. Nej, stop. Vær nu oprigtig. Det giver jeg dig ret i. Det giver jeg dig fuldstændig ret i. Men det er jo ligesom med Gaza og Israel. Dem, der sagde, vi er med Israel. Man skulle lige sige, man var med Israel. Så var man dømt ud. Jeg kender folk, som har været venner i mange år, hvor den ene var meget Gaza, og lige pludselig, så er der en anden en, der siger, jeg deler måske ikke helt den holdning. Det er venskab, det er stoppet. Det er venskab, det er stoppet. Gaza og Israel, det kan vi ikke blande. Vi kan ikke sammenligne det med det her. Jo, fordi det er lidt med den der holdning. Fordi jeg synes også, det er forkert, at du ikke må have en mening. Men prøv, du snakker om Gaza. Du snakker om Israel-Palæstina-konflikten, som om det er en fodboldkamp. Nej, det gør jeg. Det er jo ikke sådan, så at folk de bare sådan vælger hold og siger, nej, jeg holder med Palæstina, jeg holder med Israel. Ej, men du er bare forfærdelig. Det er slet ikke. Det er meget mere kompliceret. Men det var den holdning, man havde. Det var den, der er lidt der. Hvis du har en holdning, der hedder, jeg holder med Israel, så var du fandme upopulær. Ja, hvorfor? Hvorfor mund? Fordi at det at sige... det at sige, at du er pro-Israel, ikke? Det kræver forklaring. Hvorfor kræver det forklaring? Fordi der er sket så mange kriminelle handlinger dernede. Der er decideret folkemord i gang. Du kan ikke komme som person og så sige, jeg er pro-Israel, og så ikke forvente, at der er en, der siger, nå, er du pro-Israel? Okay, kan du sætte nogle ord på det? Nej. Jeg er pro-Israel, og det skal jeg have lov til. Men vi har diskuteret den her også rigtig meget. Og du har jo sendt rigtig meget materiale til mig om alt muligt. Og det har været en lang diskussion, og jeg tænker næsten, vi skal tage den, fordi det er også et rigtigt ømt punkt. Jeg siger ikke selvfølgelig det, der foregår i Gaza. Det er frygteligt. Men samtidig så er der også flere... for mig er der flere ting i det, end bare det. Men det må vi tage. Nu er vi lige over på... Vi tager Israel og Palæstina et afsnit for sig selv. Men jeg kan sagtens forstå dig, når du tænker... Jeg kan også godt, når der er Pride, kan jeg også godt tænke, slap lige af, jeg deltager i det, for jeg synes, det er super, super hyggeligt. Men igen, for mig, der føler jeg ikke, hvis mine børn kommer, jeg føler ikke, fordi I giver ham spænder på, eller en lyserød cykel, eller han er klædt ud som prinsesse, at der er chance for, at det bliver, fordi jeg tror, det er noget, der ligger i ham. Så kan det godt være, at han har haft en pigekæreste at prøve af, men et eller andet sted, så ligger det i ham. Men, ja. Og det er jo den der holdning. Og jeg synes jo, det er jo ret, at man kan sige, at jeg vil slå hånden af mine børn, hvis de kommer med et eller andet. Det synes jeg, jeg forstår den ikke helt, men... Apropos den der indre svinehund. Jeg sad faktisk og så en podcast i går. Kender du Tucker Carlson? Tucker Carlson? Carlson stedet? Nej. Tucker svensk. Ja, du er svensk. Jeg er svensk. Tucker Carlson er han var en nyhedsvært i USA, som var meget populær. Faktisk var sådan meget højrefløjsorienteret. Jeg kan ikke huske hele historien omkring, hvorfor han blev stoppet i medierne. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var, men så stoppede han. Men han har så startet sin egen podcast. Han er kæmpestor i USA. Kæmpestor. Han har rykket sig lidt med tiden, efter han startede med sit eget program. Så han mødte en masse forskellige, og du ved, han var sådan meget pro-Trump og alt det her. Han har rykket sig lidt og kommet sådan lidt, set tingene lidt mere nuanceret. I hvert fald, han havde en tidligere homoseksuel inde på sin... Det er også en sjov ting at betegne dem nu, ikke? Ex-homoseksuel
inde i hans podcast. Og det skal lige siges, jeg husker, han hedder... Men er det ikke bare en, der er bi, der er X? Altså, er man så Nej, ikke bare bi? Nej, han er decideret, men jeg skal lige sige en ting. Ja. Han hedder Milo Jenak, et eller andet. Jeg vil gerne lige understrege, jeg på ingen måde er enig med ham her i hans holdninger. Han er ekstrem højrefløj. Altså, og han kan ikke lide muslimer, han kan ikke lide islam, han kan ikke lide immigranter, han er ikke lige en særlig venlig person. Men deres podcast var alligevel interessant. Fordi det, de snakker om, hvad angik homoseksualitet, det var, at han kom ud og nævnte alle de her ting, som han nævnte, omkring at, jamen, det var fordi, at der var noget med barndommen, og han vidste, at han har været i miljøet i mange år, og han har jo haft mange partnere, og de alle sammen, det var den samme historie, og så videre, så videre. I hvert fald, han nævner faktisk, at der er, du kan ikke sammenligne lesbiske og homoseksuelle, altså mænd, jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad er forskellen? En bøsse og en læbe, eller hvad siger man i det? Hvad må man sige? En lesbisk, det er 2 kvinder, og... Nej, jeg ved godt, hvad okay. Nu slapper du lige lidt af med det. Hvad tror du, jeg er tabt bag jeg ved ikke, hvordan man betegner det for, fordi vi forhøvler jo, fordi du må jo ikke sige bøsse, jo. Jamen nej, men ja, det er også en ting, vi skal snakke om en dag. Ikke? Det er sjovt, hvordan folk vil holde fast i n-ordet. Jeg vil have lov til at sige nære, men jeg må ikke sige bøsse. Det skal klippes ud. Hvorfor skal det klippes ud? Du må ikke sige... Det må jeg ikke sige. Nej, det må... Lad være med at prøve at kaste den på mig. Jeg hader det ord. Jeg siger, som dansker, når de siger, jeg må have lov til at sige nære, jeg har sagt nære hele mit liv, men jeg må ikke sige bøsse. Nej, okay. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Det hedder lesbisk og hvad? Og homo? En bøsse. Nå, okay, men jeg ved jo ikke, om lesbisk er i orden. Det tror jeg heller ikke er i orden. Det ved jeg ikke. Jeg er også et eller andet sted er ligeglad. Pointen er, kvinde med kvinde, mand med mand. Ja. Okay? Han siger, der er forskel. Han siger, det er slet ikke det samme. Og jeg forstod... Jeg synes, det var meget interessant. Og så sagde han noget andet. En anden person, en anden person, som jeg er dybt uenig med, det er jo Freud. Må jeg ikke lige... Må jeg lige sige noget med Freud? Ved du, hvem Freud er? Jeg ved godt, jeg er uddannet pædagog, jeg ved godt, hvem Freud er. Jeg skal bare lige være sikker. Ja. Freud var jo ifølge mig en dybt forstyrret mand, og han havde 100% problematikker med homoseksuel. Med et eller andet i hvert fald i oven i hovedet. Og jeg er uenig med alt. Men jeg tror faktisk, det eneste sted, han havde lidt ret, det er angående homoseksuel. Fordi han mente jo det her med, at der var et eller andet. Altså, der er et eller andet med børnene, de har oplevet og gjort, at der er grund til, at de tog de valg, som de gjorde. Jeg synes, det er en meget interessant debat. Når man har den her debat, så skal man også have de her nuancer med. Man kan ikke bare fejre det her bordet og så sige, nå, men hvad er det der? Skal vi ikke lige prøve at høre, hvad videnskaben siger? Så, det synes jeg ikke. Man kan ikke bare stille sig op og sige, nå, men det her, det handler om frihed og ytringsfrihed, og du ved, du skal bare gå med på den, ellers har du ikke en af os. Det er ikke fair at stille den op sådan. Men jeg er også nødt til at sige noget, jeg sidder lige og tænker, inden jeg glemmer det. Det er det der med, det er rigtig sjovt. Der er rigtig mange, der er mod homoseksuelle. Men de synes, 2 kvinder, det er frækt nok. De vil gerne se 2 kvinder kysse og sådan noget. Det synes jeg er klamt, det ved jeg. Ja, men nu siger jeg heller ikke dig, men jeg siger bare, at der er rigtig mange, der siger, homoseksuelle, bøsser og din og dan, men de vil gerne se 2 kvinder kysse. Men prøv at Christoffer. Og der har jeg det bare sådan et eller andet sted. Du kan jo ikke sådan, prøv at, du kender mig. Ja. Og det er også en ting, som man måske skal gøre lidt klar. Prøv at, der er jo ikke nogen af de her ting, der er i orden. Det hele er jo fuldstændig forskruet. Kan du ikke se det? Nej, jeg kan ikke se det, fordi jeg synes, der er andre større problemer. Ved du hvad, om 2 kvinder vil kysse, eller 2 mænd, der vil kysse, jeg har jo ikke sagt, at det er noget, vi skal gå ud og igen. Jeg siger jo ikke, at vi skal gå ud og... Hvorfor må man ikke elske dem, man gerne vil elske? Altså, jamen, jeg elsker min hund. Det lyder helt forkert. Den håber vi klipper. Ved du hvad? Nogle gange bliver du lidt for begejstret. Ja. Den ligger vi ned. Den tager vi. Den skal vi ikke ind i. Men, du er feminist? Jeg er feminist. Okay, lad os køre det over. Vi kører den over på den. Ja. Og vi har jo snakket meget om det her feminisme, fordi du mener, at jeg er feminist, fordi at jeg godt vil score på det. Jeg tror, jeg lyttede til Radio 4, hvor, hvad den hedder ham der, som er, jeg tror, han er, hvad hedder det, det hedder ikke direktør, når man er i et medie, men BT's redaktør. Yes. Jeg tror, det var BT eller Ekstra Bladet. Han har sådan en meget karakteristisk stemme, når han snakker. Han er meget i radioen.
Han snakker sådan en type. Han sad i sådan et program det var ikke, hvad er det? Jo, der er sådan et program, der hedder Sladdermagasinet, eller sådan noget, med en eller anden, hvor de sidder og snakker om at kendte og sådan noget. Han var i hvert fald med, han er med i det der program rigtig mange gange. Og så sad han der, ikke? Foran sådan 3 kvinder, og sagde ligesom det, du sagde. Jeg er jo ultrafeminist. Du ved, hvor jeg var sådan, hold nu din kæft, du er ikke feminist. Fordi du sidder i sådan et sladderprogram, hvor der sidder 40-50-årige kvinder og lytter med, og så sidder du der og skal vinde nogle gratis point hos kvinder. Så du mener det gratis? Seriøst? Jeg mener, at kvinden er det stærkeste køn. Nå, okay, det mener jeg også. Nå, okay. Men jeg er ikke feminist. Ved du, hvad feminist er? Hvad er feminisme? Jeg ved godt, hvad feminist. Det er en, der... Jeg går ind for ligestilling. Jeg går ind det er ikke feminisme. Jo, det er feminisme. Nej, det er ikke feminisme. Nu har du taget... Feminisme, det kan være mange ting. For mig, nu er jeg kunstner, rigtig meget, så snakker man om feminisme. For mig, der er feminisme ikke, vi har flere statuer i København af kvinder, at vi kalder det ikke formænd eller et eller andet. Det er ikke feminisme for mig. For mig, der går det ind på alle de... Hvorfor er det ikke det? Fordi at kvinderne er jo på... De har jo stillet sig op og på række og rade over statuerne i København. Har du hørt den debat? Ja, har du hørt den debat? Hvad er det, nogle af 400 statuer? Ja, og fuldstændig. Indenfor, og de kvinderne er nøgne, og mændene er ikke. Med kunstnere lige nu, der snakker man om, kvindelige kunstnere, de er på vej frem og sådan noget. Det er ikke feminisme. For mig, der er det ligestilling. Det er, at hvis en kvinde besidder det samme job som en mand, lad os sige sport, det er noget helt andet. Men hvorfor? Fordi at vi er jo også nødt til at forstå, der er for eksempel fodbold. Lad os sige, der er penge i fodbold. Der er ikke så mange, der kommer... Christoffer, jeg er meget ked af at fortælle dig, du er overhovedet ikke en feminist. Jeg vil gerne have, at alle feminister derude går ind og kommenterer, om Christoffer er feminist eller ej, fordi det er slet ikke det feminisme. Feminisme. Men hvad er feminisme? Ja, det er så det. Så vil jeg gerne fortælle dig, hvad feminisme er. Jeg vil gerne prøve at forklare dig, hvad det er, jeg møder af feminisme. Ja. Må jeg gerne forklare dig, hvad jeg møder af feminisme? Jeg er da også enig i, at en kvinde skal tjene lige så meget som en mand. Hvorfor skulle jeg ikke være? Hvorfor i alverden skulle jeg have den mindste bare motivation for at synes, en kvinde ikke skal tjene det samme som en mand? Hvilken pis på mig? Om jeg tager pis på dig? Nej, jeg mener det dybt alvorligt. Hvorfor? Prøv du at forklare mig, hvorfor skulle jeg synes, en kvinde ikke skulle tjene det samme som? Hvad vil jeg få ud af det? Ikke noget. Jeg skal slet ikke. Nul og niks. Det jeg vil sige, nej, det er igen politiseret. Politikerne har taget patent, ikke? Gjort feminisme til deres, ikke? Smidt ligestilling ind i feminismen som værende sådan, det var det. Det er jo bare det, feminisme er, ikke? Og så kan de bash på muslimerne oven i hovedet og så sige, I går jo ikke ind for feminisme, du ved. Og så sidder alle mennesker her, fru Jensen, og tænker, muslimer mener, at kvinder ikke skal have den samme løn som mænd. Kan du ikke se, hvor forskruet det er? Det er jo det, der er så farligt ved den politiske atmosfære, at den får her, fru Jensen, til at tænke sig. Men en anden feminist... Nej, fordi jeg er lige nødt til at sætte en krølle på halen her. Går du ind for sharia-lovgivning? Ja, selvfølgelig. Okay. Det styre, der er med Taliban i Afghanistan, er det sharia? Nej. Okay. Bare snak noget. Nej, det er jo også... Men du ved godt, hvor jeg vil hen. Nej, jeg ved godt, hvor du vil hen. Ja, men fordi der må kvinder jo ikke tage en uddannelse. Jeg kender faktisk ikke præcis i detaljerne dog, men det er ikke sharia. Og der er intet belæg for, intet historisk bevis for, at islam på nogen som helst måde har holdt kvinder tilbage fra arbejdsmarkedet. Nu skal jeg lige fortælle en ting. Tværtimod, rent historisk, det første universitet, der blev bygget i hvad det hedder, i historien, det var i Marokko af en kvinde under khilafah, under den islamiske stat. Samtlige stillinger, der har været, hvad angår for eksempel sundhedssektoren, er blevet taget af kvindelige muslimske, hvad det hedder, personligheder. Så du ved, islam har intet imod, at kvinder de arbejder, eller at de har nogle særlige stillinger osv. Okay. Intet. Okay. Der er selvfølgelig nogle ting, hvor at der er en rolleforskel, som værende mand og kvinde. Islam går ind og hvad det hedder, adskiller kønnene, siger kvinderne er sådan her, og mænd er sådan her. Men værdimæssigt, der er ikke nogen tvivl om. Der er ikke nogen tvivl om. Og det her, det er ikke på vores skuldre som værende muslimer. Det jeg ikke kan lide, det virker som om debatten skal tvinge os til at finde på et eller andet. Nej. Lang tid før Vesten overhovedet vidste, hvordan de skulle behandle en kvinde ordentligt. Dengang man gik rundt her
og tæskede kvinder, ikke? Og så dem som nul og niks, ikke? Og hovedede rundt højre og venstre, der behandlede muslimerne kvinderne som værende det mest dyrebare, i deres samfund. Blev beskyttet. Så fik vi lige den med, kan man sige. Ja, i den mørke middelalder, da det var, I mente, at kvinderne var hekse, ikke? Og brændte dem på bålet, ikke? Og mente, at hvis en kvinde, men vi ved ikke, om hun er heks eller ej, så lad os dog binde hende hænder og ben, og så kaste hende i vandet, og hvis hun flyder, så er hun en heks, og hvis hun drukner, så var hun ikke en heks, men så ved vi i det mindste det, så er hun død. Sådan gik I og behandlede jeres kvinder herop, mens vi gik og passede på kvinderne, og mente, det var det noget af det mest dyrebare, og de var mødrene i vores hjem, og de opdragede vores børn, og så videre, så videre. Så man skal ikke komme nu og prøve at kaste den på værende muslimerne, som værende os, der ikke forstår, hvordan vi skal anse kvinder. En feminist i dag er ikke... Når du siger, du er feminist, en feminist i dag er ikke ligestilling. Nej. En feminist i dag, ved du hvad det er? Det er kvinder, der mener, at de ikke har brug for mænd. De har heller ikke brug for mænd. Kvinder, de har ikke brug for mænd mere. Vi er ved at være overflødige som mænd. Mænd, seriøst, mænd, de er dumme. Har du meget svært ved at... Nej, men mænd er ved at være overflødige. Kvinder kan selv få børn. Kvinder er mere intelligente end mænd. Mm. Og der er mange ting. Kvinder har ikke brug for mænd mere. Mænd, nu render vi og tror, at vi skal være et eller andet og kæmper og siger, hvordan er vi en stereotyp mand? Jamen, vi træner, vi skal have muskler og din og dan. Men det er jeg jo heller ikke enig i. Men jeg er lige nødt til at sige, fordi jeg er nødt til at gå tilbage til sharia, fordi at noget, jeg synes, der er sjovt, det er vores kirkeminister. Mm. Han er jo meget ops på lige nu med sharia, med at sige, at kvinderne får ikke børnene ved en skilsmisse. Hvad tænker du der? Altså, fordi der er jo et eller andet sted, hvor jeg tænker, okay, vi ved jo alle sammen, at moren er måske det meste. Hvad tænker du der sådan? Der er flere ting i det, ikke? For det første, så ved jeg ikke, hvor det kommer fra, det der med, at kvinder ikke får børnene, hvis min mand og kone bliver skilt hos muslimer. Passer ikke. Mm. Altså, hvis børnene er i en alder, hvor det er, at de er små, og de ikke er blevet myndige, altså det vi kalder, som kommer ind i puberteten og så videre, så skal de faktisk være hos moren. Mm. Og så når de bliver gamle nok til at tage selv i valg, så skal de selv have valget. Mm. Så, hvem vil du være hos? Vil du være hos mor, eller vil du hos far? Så får børnene selv valget, du, ikke? Så jeg ved ikke engang, hvor det der kommer fra. Men det var meget sjovt, du nævner, fordi jeg sad og tænkte på, hvorfor gælder det ikke hos den danske kongefamilie? Hvordan kan det være? Ja, det er rigtigt. Hvordan kan det være, at jeg kan huske, der var den her sag med, hvad var det, hun hed? Alexandra og Joachim, ja. Alexandra og Joachim. Der kan jeg huske, at de blev skilt. Mm. Hvorfor må børnene ikke gå med moren? Mm. Det er jo nok, vi kan jo ikke have vores prinser siddende ude i Ballerup-parken. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men den er rigtig sjov. Fordi ja, men det er meget sjovt, ikke? Det kan man sige, det skete jo også i England med Charles og Diana. Ja. Charles fik børnene. Det er jo fordi, at det er nok kongelige. Men ja, jeg kan godt se den, at den tror jeg ikke, kirkeministeren har læst op på. Nej, den her. Jeg tror at det rent faktisk også sker i vores... I ypperste kultur. Og det kan jeg godt sige. Det er måske din fejl 40 af kirkeministeren. Og jeg tror måske, han bliver nødt til at kommentere på den del af det. Det kunne være en rigtig sjov kommentar at få for kirkeministeren at sige. Hvad er det, du mener? Hvad han hedder? Er det ikke ham der... Er det stadigvæk ham der, Martin Dahlin? Ham jeg nævnte sidst? Det tror jeg faktisk lidt. Men jeg sagde jo også til, at han men det kunne være rigtig sjovt, at han kom med en kommentar og sige, sharia, mændene får børnene, men hvad med vores kongefamilie? Ja. Mary får ikke børnene, hun er også australier, men hun vil jo ikke få børnene, hvis de bliver skilt. Det vil tildele vores konge. Og altså, det er jo klart, at et eller andet sted, så han er jo kongen, det er jo vores kronprinser. Så de skal være hos faren, de må ikke gå med moren. De hører til på Amalienborg. Altså, du kan jo ikke, nu ved vi jo ikke. De hører til på Amalienborg. Kan du høre, hvordan det lyder? Det er jo kongelige. Ja, jamen, det er det jo. Vi kan jo ikke lige pludselig have dem siddende ude i Græntoften, ude i Ballerup, i en eller anden toværelses lejlighed. Og gå i Netto. Det kan vi jo ikke. Det kan du ikke. Det kan vi ikke. Men det er rigtigt, og den er sjov, og jeg har rigtig sådan tænkt over den. Ja. Der kan vi godt i vores enighed med det her afsnit. Nu kommer vi ikke særlig meget ind på feminisme, så den skal vi måske gemme. Vi snakker for meget om tingene. Men der synes jeg godt, vi måske kan give hånd på at blive enige i. Der er vi faktisk enige om, der har vi en fejl 40. Der har vi en fejl 40. Ja, fejl 40 hos kirkeministeren. Ja.
For at komme med den udtalelse. At komme med den udtalelse omkring sharia-lovgivning, men kongefamilien gør det samme. Men det er jo også der, hvor vi snakker rigtig meget, hvor jeg kan have en indre svinehund, hvor jeg også tænker, hvad er det, der foregår? Hvorfor har vi så meget fokus på? Fordi vi jo også snakker om, men er de her ægteskaber et problem? Er det sådan et stort problem, at vi er lige frem nødt til at få vores kirkeminister til at fokus på det? Og det er jo der et eller andet sted. Nogle gange, så bliver jeg jo lidt flov over at være dansk. Jeg ved, vi kommer også ind på, du har en bror, der er sket noget med, og sådan noget, og den har vi jo snakket rigtig meget om. Og der er vi jo sådan set på samme side et eller andet sted. Og det er vi jo også i det her, hvor jeg også mener det her, hvad er det, der foregår? Hvorfor er det, vi hele tiden skal gå for ikke at få kløfter efter andre etniciteter? Og det er jo den der, vi et eller andet sted er meget enige om, et eller andet sted, og så stadigvæk er uenige om, ikke? Mm. Ja. Skal jeg lige kaste en bombe, inden vi afslutter? Og det er jo så, man kan sige, med en araber, der siger, kast en bombe. Det betyder mange ting, men... det er ude. Kan vi... Allah Akbar. Jeg må høre bomben. Kan vi skære det ud? Kan du ikke kalde noget andet? Ja, jeg føler mig utilpas som dansker, når du siger, kast en bombe. Du skulle lige til at løbe. Ja. Hvad er det hedder? Apropos det med homoseksualitet. Jeg gad ikke selv at bruge det som et kort. Jeg synes, det var lidt fejt at komme der og at nævne, at du har en datter, der er lesbisk. Og nu lyder det jo rigtig underligt, og folk vil sidde derude og sige, ej, hvor er du plat. Men det er sådan lidt ligesom det, man gjorde, da man var børn, ikke? Min cykel er hurtigere end din cykel. Så jeg kan jo faktisk forvente at se dig til sommer på en vogn, studentervogn, iført en lyserød dragt. Aldrig nogensinde. Nej. Jeg har en onkel. Nå. Som er homoseksuel. Ja, okay. Det er ikke noget, som mange... Men er det en, du snakker med? Nej. Jeg snakker ikke med ham. Jeg har ikke snakket med ham siden, at han... sprang ud. Men siden han kom ud med det der har jeg faktisk ikke snakket med ham. Og nu lyder det jo, som om folk vil tænke sådan, men nu er bare sådan en ond en, der bare ikke gider at snakke med ham, fordi... Og ja, det er faktisk det, jeg er. Nej, hvad det hedder. Men det, jeg synes, der var interessant ved ham, det er... Jeg har jo vokset op med ham. Han er den yngste af mine fars brødre. Ja. Så der er ikke så meget forskel med os aldersmæssigt. Og han er vokset op, han kom også fra Iran her til Danmark, vokset op på Nørrebro, og har haft sådan sin familie her, og hans far har aldrig rigtig nogensinde været der. Traume måske, men hans far har aldrig nogensinde rigtig været der. Og du ved, og hans mor har heller ikke været her i Danmark, men moren har altid været, moren var jo sådan en, hun er jo gammeldags, du ved, sådan, mine børn, de skal bare, jeg elsker dem, de skal have lov til alt. Moren gik bort, og vidste ikke til den dag, at hun gik bort, at hendes søn var... Men nu jeg sidder lige... Hvilket var meget mærkeligt, fordi jeg betvivler hendes syn, fordi til sidst så var det meget tydeligt. Men de er jo 5 brødre, og det er jo kun den ene, så selvom faren ikke har været der, så er der jo stadigvæk 4, der er klar. Så hvis vi regner nu procenter, så er det jo en meget lille procentdel, at man kan sige, farens ikke tilstedeværelse har præget de her drengebørn. Nå, snak videre. Nej, altså min far, dem han er den yngste, min far, dem der er mange år imellem dem, min far, dem har jo vokset op med deres far. Okay. Men så kom de til Danmark i deres senere. Men han kom så meget lige, jeg tror han var 14 år eller sådan, da han kom til Danmark. Ikke? Men i hvert fald, grund til at jeg ville nævne ham, det var, og det er ikke fordi jeg vil bruge ham som et kort. Sådan, jeg kan udtale mig. Jeg synes det er så plat, når folk gør det der. Det er ligesom hvis folk de er gift med en sort, så tror de kan udtale sig om det, eller hvis folk så har jeg en datter, så må jeg udtale mig om. Det kan vi jo ikke. Nej. Men jeg vil bare sige med det, at jeg har set ham. Han var lidt ligesom sådan en storebrorrolle. Jeg har jo set ham være normal i gåsøjne, hvis det er det med. Han har været sammen. Han har haft masser af partner. Han havde en kæreste i mange år, som han var sammen med. Og du ved, jeg har jo set ham. Han har gået i byen. Han har været scoret kvinder. Han har jo været en normal mand. Lige pludselig. Så var han homoseksuel. Og det var en drastisk ændring. Det var sådan en... Så han var skaldet, og du ved, og trænet, og du ved, gik op i sig selv, og skæg, og var i byen. Det kan homoseksuelt gøre. Jo, det kan de godt gøre. Men faktisk, så synes jeg også, de altså minder om hinanden. Men det der... jeg synes faktisk, de alle sammen minder om... Det er nu, når jeg så snakker om det, så går det op for mig. For der er ikke rigtig mange, der kan rende rundt med ørering og alt. Hvor? Det var, men han var meget den der, du ved, og så lige pludselig blev han botox-filler, og du ved, helt... Jeg ved ikke, jeg har set nogle billeder, og han kan godt ligne
en lidt sådan halv drag queen i dag jo. Men det, der er ved det, det er sådan, det var for mig, der var det den der sådan, hvordan kunne du gå fra det til det? Og jeg ved jo, han ikke altid, for det han har aldrig sagt det. Han har aldrig nævnt det som, ved du hvad, jamen, jeg har altid været det faktisk. Nej, han har ikke altid været det. Det var noget, der kom på en periode. Jeg ved ikke, hvad der var. Han har altid følt sig. Nej, jeg tror bare, at han... Okay. Men nu sidder jeg og tænker på, hvad vil du sige, hvis jeg, nu har vi det her podcastprogram, vi er venner. Hvad vil du seriøst gøre, hvis jeg nu smed bomben, altså, og det er jeg ikke, men hvis jeg smed bomben og sagde, Jim, jeg er homoseksuel, vil du så sige, vi skal ikke snakke sammen mere? Du skal gå hjem herfra. Vil du så være tag bussen, din bøs. Stå bag bussen. Vil du så sige, vi kan ikke lave det her mere. Vi kan ikke snakke sammen mere. Nej, men du vil jo... Det vil jeg ikke sige, men du vil ødelægge lidt konceptet, ikke? Fordi så er du... Så er det herom, der er regnbuefarver. Og... Ja. Du vil gøre det meget svært, ikke? Men jeg vil jo ikke sige til dig, at jeg ikke vil snakke med dig, men... Men det er jo det, som jeg har respekt for dig. Fordi vi kan jo... Du har dine holdninger. Og jeg er jo bare en spasmand med rigtig mange ting. Og vi kan jo joke rigtig meget, og vi kan jo sige rigtig mange ting til hinanden. Og det er jo derfor, at vi også hele det her med kløfter, der er, vi er 2 vidt forskellige mennesker, men vi kan stadigvæk snakke sammen og have kammeratskab. Og det er jo det, der er lidt sjovt et eller andet sted, ikke? Fordi jeg får jo mange, der spørger mig og siger, hvordan i helvede kan du være venner med ham? Altså, det gør jeg også. Og jeg havde jo faktisk en, der faktisk sagde, at Thiam er faktisk meget klog, han læser mange bøger. Men læser bøger, hvornår har han tid til det? Hvor jeg siger, okay, fordi han er muslim, så har han ikke tid til det. Altså, men det er jo den der, altså, og det ved jeg også, du får, og vi fik jo også det sted, vi mødte sammen, der var også rigtig mange, som rynkede på øjnene af dig. Der var rigtig mange, der kom til mig og sagde sådan der, hvordan i alverden kan du snakke med ham der? Og der var jo en episode, hvor der var en, der var, altså han var jo irriteret på dig, kan jeg huske, hvor jeg var nødt til at sige til ham sådan, prøv at du kan ikke, hvad er det, du snakker om? Du ved. Han er en god mand, og han er socialt sød, og vi har nogle rigtig gode samtaler. Men lad os lige være enige om, at han var jo også... Ja, og jeg kan jo godt lide... Han havde ikke særlig mange men det er jo det kløfter, det handler om. Og det er jo der, et eller andet sted, jeg gerne vil hen. Det er jo det her med, det kan godt være, at vi er forskellige. Men vi kan stadigvæk godt snakke sammen og være venner, og vi kan jo stadigvæk godt... Altså, jeg kan huske, jeg kom en gang hos en palæstinensisk familie. Det var fantastisk at komme der jo. Altså, de var søde og varme, og det der med nogle gange så, og det håber jeg lidt, alle dem, vi også har i kommentarsporet, lige tænker sig om, når de skriver. Fordi det kan godt være, at du er voksen, men de holdninger, de har, burde de måske pakke lidt ind, og så holde lidt, i stedet for at komme ud med dem, fordi prøver vi alle sammen mennesker. Og hvis vi 2 med så forskellige holdninger kan være venner, så kan alle kræfterne være det, ikke? Ja, præcis. Altså, og alle kan i hvert fald mødes og tage samtalen som et minimum. På en ordentlig måde, uden at dømme hinanden på forhånd. Men jeg ved også, der er ting, som vi holder hver for sig, som vi ikke siger, og ikke kommer til at sige, for respekt for hinanden, ikke? Men vi er fuldstændig, hvad kalder man sådan noget, ustoppelige. Er det ikke sådan? Vi siger præcis. Fuldstændig. Hvad det er, vi tænker, og vi vil fortsætte med det. Og jeg tænker, at vi stopper her for denne gang. Rigtig mærkeligt sted. Men vi kan give hånd på, at kirkeministeren har lavet en fejl 40. En fejl 40, ja. Og til seerne og lytterne derude. Vi ses næste gang. Vi håber, at I går ind og liker og følger på diverse sociale medier. Jeg ved ikke, hvor mange der er, men gå ind alle steder, hvor I kan finde Kløfter podcast. Like, følg. Se med næste gang. Tusind tak, fordi I lyttede og så med. Vi ses.